Godmorgen. Godmorgen. I har jo haft fremlæggelse for, så er der en, der vil starte? Ja, jeg vil gerne starte. Ja, Jonas. Jeg har skrevet et læsebrev om skolen. Jeg er træt hver morgen og efter skole. Jeg er bare helt smadret. Nogle gange om morgenen gider jeg ikke engang at stå op inden skolen, fordi jeg er så træt. Men selvfølgelig tvinger mine forældre mig til at stå op, så jeg kan komme i skole. Jeg opfatter næsten ikke noget af, hvad vi lærer i skolen på grund af træthed. Jeg ved, at mange andre børn i en alder af 6-16 år har det på samme måde. Jeg er selv 13 år gammel og har 36 timer om ugen. Jeg går til fodbold 2 gange om ugen. Jeg kan næsten ikke nå til fodbold om tirsdagen, fordi vi først har fik 15:30. Sådan der. Ja, flot. Er der så en, der vil sige genretrækkende? Det vil jeg gerne. Ja. Kun et budskab i hver læseprøve. Hvorfor er det vigtigt? Et kort og præcist læseprøve. Et effektfuld afslutning. Hvem vil det gavne? Ja. Nå. Jamen det var det for i dag. Vi ses i morgen. Se jer.